Hey, get you away. Okay. Jeg er en optimist, men det laver jeg ikke om på, I kom til sidst. Jeg er en komponist, der laver om på dit. Den sygdom, du er blevet bit. Inviterer dig ind for a company, bitch. Tænker det højt, når jeg deler de videre. De individer, der viser de lider, der går ind i jer alle og beviser de sider. Viser de egenskaber, du besidder. En hård ting her er titanium. Hør på jer selv, gal i dum. Ligeså meget stil som en vrælende unge. Her er min stil, af med din tung. For så kunne I måske lytte efter. Nyt semester, nye mester. Rimene rammer og lyn kommer efter. Vi griner, du græder af med de scepter. For jeg rykker ind, så du rykker ud. Du i kørestol og smil krykkerne ud. Du snakkede om, at du frygtede Gud. Du gik ind i game og blev trukket ud. Hvorfor ser dit face og mobbende ud? Fordi dit album ikke blev sluppet ud. Du snakkede om, at du frygtede Gud. Du gik ind i game og blev trukket ud. Der er frit valg på alle hylder. En mand som alle hylder. G.U.A. min sandhed fylder. Det du sagde var alle skylder. En fest der hylder. Menneske myler. Jeg tester de myter med hjernebeskylder. Systemet der spreder sig ud som en sygdom. Et track på bordet nu din by tom. Chill. Illegal TV, give you away, panic room. You know.